Jeg tror sgu ikke, der var noget post i dag. Hej vloggen! Der er masser af post. Det her, det ligner en regning. Den gider vi ikke kigge på. Og hvad fanden er det? For tungen? Nå, det må bare være noget reklame. Og så den her fra... Hvor fanden er den fra? Hvad fanden er det? Det er bare ikke en skid. Er det, hvad jeg tror, det er? Fuck yes. Kan I huske den der Creek release, jeg havde på i min bukse, jeg plejer at gå med? Den har jeg ikke kunne gå med en uge, og det har været så fucking irriterende at skulle bære sin kamera i hånden. Jeg ved godt, det lyder dumt, men det er fandme irriterende, når man hele tiden skal bruge den ene hånd på at bære det der. Så jeg plejer at have den her bukse og det der. Og jeg har virkelig ikke vil sige det her til jer, for jeg synes, det har været så pinligt, men... Jeg tabte en skrue her for en uges tid siden. Det er det ene, der skal være der. Så jeg har bestilt nogle nye. Så ja, nu har jeg en skrue ekstra, fordi man kunne kun købe den med to i. Så har man en ny frisk skrue. Så har vi en ekstra, hvis jeg skulle være en idiot og smide den væk igen. Jeg aner ikke, hvordan den er gået væk. Fedt, mand. Jeg ved ikke rigtig, hvad planen er for i dag. Jeg regnede med, at jeg skulle noget her tidligere i dag, men det blev aflyst. Så nu har jeg bare siddet og redigeret på vloggen i dag, gjort den lækker og klar. Så den er faktisk ved at rendere ud, så det kan komme op her til kl. 15. Og så ved jeg ikke rigtigt, jeg havde lidt håbet på, at... Jeg havde lidt håbet på, at strømforsyningen til min Raspberry, den var kommet i dag. Fordi det er en dansk side, jeg har bestilt den fra. Men det er åbenbart ikke alle danske sider, der er lige hurtigt. Åh, det er dejligt gråt udenfor at være. Nå. Vi må finde på noget at lave jo. Jeg ved godt, det ikke er alle sammen, der er interesseret i det her, men nu viser jeg bare lidt hurtigt mit kamera til jer, der er. Sådan her ser det ud. Der er mikrofon, en mini, røde mikro, et eller andet. Her er den her Creek Release, det er sådan en, jeg kan have på min buks. Hvis jeg stadig ikke har forstået, så er der en lille knap her, og så kan jeg tage kameraet ud. Så kan jeg hurtigt sætte ned i buksen igen. Kameraet er et Sony A6300, Meta det hedder. Objektivet kan jeg fucking ikke huske lige nu på stående fod. Står det ikke lige der? Vi går tættere på. Der til jer, der er nørdet, så kan I lige læse, hvad for et objektiv der er. Så kan jeg se, hvor fedtet det er. Hvor mange ridser det har. Og så har jeg det nye monopod her. Det er tripoden det her. Lækker, lækker, lækker. Det er bare lige til jer, der lige har lyst til at se det. Super! De sidste to dage her, der har jeg bare, altså jeg har stenet det mest mærkelige, at jeg faldt over, men det er speedruns af spil, og så lige bare hvad for nogle spil der er, så ser jeg bare alle sammen, og så ser jeg bare, fordi så, det er så nørdet, så hører de her, der bare har stenet de her spil i 1000 år, jeg ved ikke, om vi ved, hvad speedruns er, men det er, så jeg der ikke ved det, det er bare, hvor man spiller et spil, og så skal gennemføre det så hurtigt som muligt, ja. Uden at bruge hacks og sådan noget, selvfølgelig man må godt bruge glitches, der er i spillet, men ellers ikke, men det er mega nørdet, og det har jeg stadig stenet næsten hele dagen i går, og har brugt lidt af min tid på det nu. Men tænker man ikke, så måske skulle komme ud i vejret og få noget luft. Åh, for satan. Jeg lige ved at gå en lille tur. Jeg har lige behov for at få noget luft, og jeg er fandme ved at få ondt i hovedet, mand. Jeg har bare været indenfor hele dagen, det er dumt. Det var meningen, at jeg skulle have været til et møde, tror jeg også, jeg sagde tidligere, men... Men ja, det blev aflyst, så lige nu er jeg bare lige ude at gå. Klokken er allerede mange. Jeg har ikke fået lavet det store i dag. Er det der redigerer og... Og sådan nogle ting. Men jeg vil lige gå op til kiosken. Bare for at gå derop og så gå tilbage igen. Ja. Bare lige for at få noget luft. Få noget frisk dansk. Luft i lungerne. Hvorfor kan jeg lidt ind? Lidt snacks. Man skal jo ikke løbe tør. Nu ved jeg ikke, om jeg har sovs i hele hovedet på grund af den hotdog. Men jeg har købt alt det her lort ind, det er ikke snacks det hele, mest af det. Men jeg har handlet meget af det ind, fordi at,
skal have Freja fra i morgen af. Så skal jeg hente hende i vuggestuen. Og så skal jeg have hende ind til tirsdag morgen, mener jeg der. Skal jeg aflevere i vuggestuen. Så ja, skulle lige have det godt ind, så vi har noget til aftensmad og sådan ting. Nu kommer jeg lige i tanke om, at jeg glemte at købe blæer. Det var faktisk mest det, jeg var på vej dernede for. Så ikke til mig, så Freja selvfølgelig. Men det må jeg lige få købt i morgen, inden jeg henter hende. Fandme, jeg gider ikke til at gå derop igen nu. Og så lige til jer, der ikke helt forstår det. Freja, hun er min datter. Hun er ikke min søster, for hvis hun var min søster, så ville jeg have fået hende med min mor. Og det er meget forkert, synes jeg. Frejas mor hedder Line, og hun har også en Instagram, jeg også har linket til nogle par gange og sådan noget, som I kan gå ind og se der. Hun er der jo ikke YouTube eller noget. Så ja, det er det. Jeg har en datter, og det er min datter, ikke min søster eller kusine, eller hvad fanden I gætter på. Men ja, hende skal vi have fra i morgen af, så hende får I se der. Fuck, det er tungt, det her lort her, mand. Jeg skal bare hjem nu. Det er ikke noget, jeg normalt gør at gå aftentur, men nu tænker jeg alligevel få det gjort. Lige prøve at tage sådan en gåtur, lige få noget luft. Og så tænker jeg, at jeg kunne svare på nogle spørgsmål, imens jeg gjorde det. Jeg ved bare ikke, hvad for nogle spørgsmål endnu. Det må jeg jo se, om jeg kan finde. Jeg kan ikke se en fucking skide her, mand. Prøv lige at se, om jeg kan lige finde ud på stien igen. Jeg må bare lige rette, bare lige så jeg lige kunne lige se lidt, hvor jeg gik op. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogle spørgsmål i kommentarerne. Okay, der var faktisk noget, der var meget spændende at lige komme til at kigge på, som jeg havde tænkt lidt over. Der var nogen af jer, der havde skrevet i vloggen, der kom op i dag, altså den, I så i går. Der havde jeg sløret ansigtet på en kvinde, der sad bag kassen. Det er fordi, jeg egentlig ikke har lov til at filme derinde, og hun er i gang med at lave et stykke arbejde. Og man kan se hende i det originale klip stå og lave det, og så tænker jeg, for at respektere hende, så slører jeg hendes ansigt, fordi jeg ved ikke, om hun gider være med i videoen. Og jeg tænkte ikke lige over at spørge hende, da jeg filmede det. Så det gjorde jeg respekt for hende, og så egentlig også fordi, at jeg ikke må filme det. Så er nogen, der har skrevet sådan, hvorfor slører du din... en hund. Nogen, der skrev, hvorfor slører du din mors ansigt? Og det var fordi, man kunne se hende sådan lige hurtigt komme gående om bag bilen, der overvejede faktisk, om jeg skulle sløre det, fordi det var så kort, men... Det var så kort, at man knap nok kunne se hende, men jeg prøver lige at gå et sted hen, hvor de der hunde der ikke fucking afbryder mig hele tiden. Jeg tror ikke, der er nogen hunde her. Jeg slød min mors ansigt, mest fordi, at jeg har ikke spurgt, om det er i orden, om hun gider være med i mine videoer. Og så føler jeg heller ikke rigtigt. Altså, det er nok, at jeg blev stoppet op på gaden og sådan noget, og det er også derfor, jeg ikke sådan viser Frejas ansigt. Sådan sindssygt meget. Jeg viser det en gang imellem, fordi at ja, jeg kan ikke undgå at filme hende. Altså, så skulle jeg slet ikke filme nogen, kun mine kammerater. Så min mor, det er egentlig bare, fordi jeg gerne vil holde hende ude af YouTube og sådan noget. Det er egentlig med det meste af min familie. Og mange af mine nærmeste. Nu er Freja så lille, at jeg tror også, at hun på et eller andet tidspunkt, der kan I genkende hende, som man ser hende nu, når hun er lille pige på 2 år, så folk de ender udseende, når de bliver ældre, så jeg tror ikke, at hun kommer til at lide overlast af, at have været med i de her vlogs her. Men altså, det kan godt være gradvist, når vi kommer længere og længere frem, at hun kommer til at være lidt mindre med, i hvert fald med ansigt og sådan noget. Men det må vi jo se til den tid. Det kan godt være, hun siger, hun gerne vil være med. Det ved vi ikke. Men ja. Og det med min mor, det er egentlig bare fordi, at jeg vil ikke have folk, de skal gå rundt der. Altså, jeg regner heller ikke med, at det sker, men jeg vil bare gerne være på den sikre side, at folk ikke, render rundt og, stopper hende på gaden og sådan noget. Er du spørg Kasper's mor? Men det regner jeg heller ikke rigtigt med, at det sker. Men jeg vil bare være på den sikre side. Så det er egentlig bare derfor. Så ja, det var lige sådan en elbil. Den satte en ski. Så ja, det var egentlig bare lige det, jeg ville sige med det. Det var prøve at se, om der er et spørgsmål mere. Lad os gøre det. Nu kiggede jeg bare på den video fra i går af med spørgsmål og sådan noget. Jeg kunne se, at der var nogen af jer, der havde skrevet, at I godt kunne lide den nye outro, hedder det. Men ja, det er fordi,
den nye outro. Det er ikke sådan en skid her. Og de skrev godt kunne lide en ny outro. Og det er fordi, man nu kan lave sådan noget, der hedder Endslates på YouTube. Som er sådan nogle små boxes. Jeg har nok set det for nogle af de større YouTubere. Fordi de har kunne gøre det længere tid. Men det er kommet ud til alle nu. Så ja, det er det, jeg bare lige prøver lidt at eksperimentere med. Så der kommer også en ny en her nu, når den her video er færdig. Og det kan være, det er den, jeg beholder, fordi den anden lader lidt hurtigt, bare for at teste af. Ja, så det er sådan lidt... bare lidt, jeg gøjler med. Så prøv at sige, om I kan lide den her til slutningen nu. Hvis I ikke kan det, så må jeg prøve at se, om jeg kan lave noget andet. Man kan lave alt muligt sjov med det nemlig. Men ja... Hvad fanden var det sidste, jeg ville sige? Wow, der var en gren der. Det blev de ting for i dag at snakke om. Nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan komme igennem her med at kunne se noget. Nå, nu er vi snart hjemme. Jeg har ikke lavet så meget i dag, at den er siddet ved computeren, så jeg ikke har så meget at filme. Jeg håber alligevel lige nødt... Jeg håber alligevel lige nødt at se med, jeg skal hente Freja i morgen i vuggestuen. Så det er der at se frem til. Jeg håber, I er nødt at se med, og så ses vi i morgen. Nu vil jeg gå hjem og redigere vloggen til i dag, der skal op i dag, som jeg har lavet i dag. Eller der skal så op i morgen for mig. Yes, jeg fatter ikke noget. Vi ses i morgen, og jeg håber, I er nødt at se med. Og så... Jeg har lige sagt det. Vi ses i morgen. Skriv, hvad I synes om den, den her slutning, der kommer nu. I kan trykke på den med jeres telefoner. Det er det smart ved det. I kan lige trykke på mit hoved og abonnere på mig, hvis I ikke gør det. Man kan lige trykke, jeg vil gerne se videoen fra i går. Skide smart. Gør lige det, I gør. Så ses vi i morgen. Eller så ses vi en gang. Ja, hej!